Jamen den første tid havde jeg jo en del smerter på grund af gigt, troede man. Jamen, det var jo dengang, jeg brækkede min hofte. Det var en skrækkelig tid, der gik faktisk 3 uger, inden jeg fik en ny hofte. Jeg oplevede de første symptomer som smerter i ryggen. Det skete så faktisk 2 dage træk, hvor jeg så til sidst fik så mange smerter i min arm, at jeg blev sygemeldt og gik til min fysioterapeut. Og så jeg godt nok, at der var noget, altså, der var i klemme eller noget i den stil. Simpel. Han havde det elendigt. Da vi er ret aktive, finder vi ud af, at den træthed, at den er unormal. Jeg var meget frustreret over, at de ikke kunne finde ud af, hvad der var galt, andet end at jeg havde ondt i ryggen. Jeg tog til fysioterapeut. Det hjalp overhovedet ikke. Jeg tog til på ferie på La Santa og fik faktisk noget behandling der også, og jeg kunne ingenting. Udover at de behandlede mig med smertestillende og lidt prednison, så fik jeg egentlig bare at vide, at det var gik. Du sendte videre til sygehus og fik mit kravben, ryggen for ferie. Og først fik jeg at vide, at det var brækket. Senere fik jeg at vide, at de dagen efter, at det ikke var brækket, da de har haft flere læger hen over det. Så jeg forventede, at det var ikke brækket, men jeg blev ved med at have ondt, så jeg begyndte at tage smertestillende. Og selvom jeg var meget bevidst om, at det var måske ikke gik, der kunne gøre så ondt, så tænkte jeg, at de har nok ret, fordi de ikke så. Jeg havde mange smerter, der gik lang tid, inden de fandt ud af, hvad det var. Så tog jeg til en kiropraktor, som så fik ødelagt, hvis ikke de var ødelagt i forvejen, nogle rygvirvler. Og de tror stadigvæk, at det er et eller andet ubalance ind i øret, og der bliver heller ikke taget nogen blodprøve. Så da den aller første blodprøve faktisk, der bliver taget i den forbindelse, er inde på Rigshospitalet dagen før hun skal ind i den store operation. Og det trigger os, og det er hele forløbet op til. Og der var jeg så ude 14 dage senere, hvor jeg fik taget både knoglemarvsprøve og fik taget rynkelbilleder og masser af blodprøver, der blev taget. Og så gik der yderligere 14 dages tid, og så var jeg til samtale, og der fik jeg så konstateret, at jeg havde fået myelmetose. En anden person, som jeg kendte, en læge, vidste, hvad det var. Mente at vide, hvad det var, jeg fejlede, og så fik jeg osteoporose. Brøvl, så fik jeg myelomatose-diagnosen. Så jeg tænker, den der tid, den sidste måned inden, var rigtig, rigtig slem, fordi jeg faktisk havde ikke sov, fordi jeg havde så afsindigt ondt, fordi jeg havde det brud på nakken, som de ikke fandt, før jeg fik diagnosen faktisk. Da de fandt brudet, fik jeg diagnosen, så. Og så gik det fint derfra. Og så tager de endnu flere blodprøver, og så går der 4 dage, hvor hun får diagnosen myelmatose i en aggressiv version. Jeg var lettet dengang, at der kunne gøres et eller andet ved det, selvom det var en kræftdiagnose. Så. De så med det samme, at der var noget helt skævt, så de tog nogle flere. Jeg mener også, at de tog et røntgenbillede af hans ryg et eller andet sted i det forløb. Mm. Og så, jeg tror, mener, at der var 3 eller 4 omgange af blodprøver. Mm. Så, som så endelig afslørede, var galt. Ja. Jamen, da han så fortæller mig, at jeg har fået, desværre fået en alvorlig sygdom, ja. Og det var han nødt til at skulle fortælle mig, sagde han, myelmatose, det kendte jeg jo ikke. Men jamen, det måtte han jo så forklare mig, at det var desværre en kræftsygdom. Og jeg slet ikke drømt om, at det var det. Min læge har jo sagt til mig, da jeg troppede op inde med ham. Men der man er jo chokket. Altså, man får sådan en diagnose, en alvorlig diagnose der, og tror, at man skal dø.